Optager til 3. Røg. 1. Så skal vi ikke sige noget som helst. Undskyld, fordi det lugter virkelig brændt, det her ananas her. Jeg kender selv helt. Mine armhår, de er bare ristet af. Kan man klippe nu? Bare flæskesvær herude på underarmene. Grunden til, at jeg bruger støbejernsblade, det er, at jeg gerne vil opgå. Nu skal vi rulle ting i bacon. Jamen, er det røg nok? Jeg tror det. Jeg har røget de her kartofler, eller skal til at røge dem. Og så... Hvem er det, der banker? Det er Peter Anker. Det var posten. Goddag, post. Derfor skal vi prøve at grille I dag nogle skal vi nemlig grille noget helt specielt. Var det for mig? Måske ikke helt så tidligt bryde ind. Indsæt selv. Lyd. Vi kan godt blive enige om, at når man nu... Hallo! Hold efter, eller var du vågen? Ja. Jomfru Hunder. Hunder. Det er jeg spændt på, det her. Ja, hvordan får du åbnet den grillmund? Kan det sagtens. Mig? Der er der, Thomas. Hvad skal jeg sige? Er det mig, der skal starte? Nu skal jeg lige vente lidt. Du skal bare spise flere bolsjer, Thomas. Så jeg vil egentlig gerne prøve at smage din grillspyd. Vil du så smage min kylling? Ja, det vil jeg gerne. Jeg vil også gerne komme til din fødselsdag, men du bliver nødt til at åbne den, hvis jeg skal putte den på. Jeg er helt overrasket. Du er helt overvældet af min bolsjer. Føler lidt som ham der ud og kører med de skøre. Ham der pullede pork, det lyder fandme dumt. Og pumper ind i din pullede pork. Nu siger jeg det en gang til.